Og I er også fri til. Ja, ja. Nej, nu har jeg aldrig. Hvad nu? Der bliver regeringen, de vil komme med et forslag, at vi skal til at arbejde lige så meget som almindelige mennesker. Ej, det må være helt snart, jo. Der må være en pointe et eller andet sted. Stjålet. Nej, der står, at vi skal til at arbejde for næsten lige så mange timer, som vi får løn for. Nej, niks. Niks. Det kan sgu ikke passe. Niks. Det kan godt blive, ikke?